Det er sådan, at mennesket, vi er et rovdyr. Vi har udryddet sådan cirka 70% af alle verdens pattedyr, og af dem, vi har givet lov til at leve, holder vi milliarder og milliarder indespærret. Vi har reduceret deres liv til kun at have et formål, at blive til vores mad. Vi taler om kødproduktion på samme måde, som man taler om bilproduktion. Tænk på den lidelse, vi skaber. Tænk på, at en gris kan føle kærlighed og længsel og sorg. Kødproduktion, det er en af de største moralske sager i vores tid. Og set i det lys er grindefangsten faktisk eksemplarisk. Hvalen bliver ikke holdt i fangenskab. Han bliver ikke tvangsfodret. Han bliver ikke tvangsinsemineret. Der er ikke tale om kødproduktion. Så jeg spørger, om ministeren er enig i den overordnede betragtning, at grindedrab sammenlignet med kødproduktion faktisk er økologi i særklasse, er eksemplarisk dyrevelfærd. Og i og med, at kødet ikke skal transporteres over den halve verden, også er langt mere miljøvenligt end kødproduktion. Minister? Jamen, jeg sætter pris på spørgerens sådan, tur rundt i, hvordan vi producerer, og det er også derfor, det er vigtigt for mig sådan set at sige, at lige præcis i forhold til det her spørgsmål, der er reglerne jo for indførsel af hvalkød fra Færøerne til Danmark. Det er nogle regler, som følger af EU-regler, og derfor så kan vi ikke ensidigt fra nationalt niveau heller ændre på dem. Så jeg er sådan set optaget af også at lytte til, hvad spørgeren peger på er problem, og i den forbindelse så noterer jeg mig jo også, at færinger, som ikke bor i Danmark, at de kan medbringe op til 10 kilo grindekød i bagagen, når de rejser til Danmark. Tak. Spørgeren? Tak for det. Men i og med, at Danmark er medlem af EU, så har man også påvirkning på de regler, som er i EU. Derfor kunne man også påvirke de her regler. Og noget, man også kunne påvirke rimelig hurtigt, det er, at man får 5.000 kroner i bøde for at medbringe hvalkød til Danmark. Første gang, 10.000 anden gang. Det er jo helt grotesk. Så jeg vil spørge ministeren, om hun måske vil være med på, at vi mødes og drøfte de her spørgsmål videre på et møde. Minister? Jamen tak for den invitation også til at mødes og drøfte nogle regler, som jo er komplicerede, og som jo handler om, ikke i forhold til grindehvalerne specifikt som udryddelsestruede, men i det hele taget at sikre, at vi passer bedst muligt på vores dyr her i verden. Og jeg vil gerne sådan set konkret også følge op på det, som spørgeren siger, og at vi kan mødes og prøve at tage en snak om de konkrete regler, som er det, spørgeren er optaget af. Tak for det.